Det var så Ringsted for 3. gang, og nu er I husorkester. Hvordan føles det? Jamen, det er dejligt. Altså, jeg vidste ikke, der skulle 3 gange til for at blive husorkester, men det føles godt og dejligt. Vi føler os hjemme. Fuld knald på. Der var, der var en ting, der ikke der var ild i hatten, der ikke lykkedes, men ellers alt andet lykkedes. Musikalt set i top. Har I efterhånden flere trommesæt? Lars, han er rigtig, rigtig god. Og så når den sponsor, han så har haft, er blevet opbrugt, så finder han en ny. Det er, vi har masser af trommesæt. Jeg tror, det er det 20. trommesæt den her sommer. Det gælder jo om, hvis ikke man kan finde på nogle nye idéer, så kan man stoppe. Så det gør jo så, at man finder på nogle nye idéer. Ja, det kører sgu meget, og hvis vi leverer, hvad vi skal levere, så er der altså fin, dejlig afregning bagefter. Og den energi, I lægger for dagen, hvor henter I den hen? Jamen altså, for det første har vi øvet os. For det andet, så er det lige præcis os. Og for det tredje, så kan man næsten ikke være andet bekendt, når man begynder at optage folks tid. Så bliver man altså nødt til at levere varer. Får vi jer se til Ringsted igen? Det tror jeg da bestemt, eller det plejer vi, eller det, ikke? Ses om et par år. Nu er I jo husorkester. Sådan der var den. Jeg lover.